Hvis du godt kan lide en Porsche Taycan, så kan du sikkert også godt lide en Taycan Cross Turismo. Og du kan muligvis lide den endnu mere, fordi en Cross Turismo er en Taycan, som kan endnu mere. Cross Turismo er det nye medlem i Porsches voksende familie af elektriske modeller. Og hvis du kan huske den Mission E Cross Turismo, som Porsche præsenterede som koncept i 2018, så er det altså den endelige udgave, der står lige her. Den deler det meste af sin teknologi med den almindelige Taycan og har alle de samme fede features, men den er også højere, lidt bredere og lidt mere adventureagtig og mere praktisk. Og hvis du undrer dig over, at jeg har sat en tagboks på den her Cross Turismo, så er det fordi, det ikke er en helt almindelig tagboks. Det er nemlig den nye Performance Roofbox, som er udviklet hos Porsches testcenter i Weissach, og derfor designet til hastigheder på op til 200 km i timen. Det er ret fedt. Den sluger 480 liter bagage, og så kan den naturligvis åbnes fra begge sider. Men nok om den. Lad os tale om bilen. Forfra, der er altså ikke en stor forskel på en Taycan og en Taycan Cross Turismo. Men det er altså inden du lægger mærke til de her skærmbeskyttere i rå plast og sådan 20 mm højere frihøjde. Og går du om bag bilen, så er den lave og elegante 4-dørs coupé altså blevet til sådan en ret buff stationcar. Du får en ekstra stor bagklap, et ekstra stort bagagerum, og hvis du skal have de lange ski med og ikke har en performanceboks på taget, så er der altså et bagsæde, som du kan lægge ned, og så har du helt op til 1200 liter bagageplads. Og skulle du være så uheldig at blive henvist til bagsædet i en Cross Turismo, så kan du altså glæde dig over, at der også er mere plads og højere til loftet end i en almindelig Taycan. Især hvis du bestiller den med det her store panoramatag, som gør, at du kan sidde og kigge på stjernerne, når du triller derudad. To separate bagsæder er standard, men i den her Cross Turismo har man altså klogt nok valgt at bestille den med et ekstra midtersæde. Husk det. Udover den ekstra plads, som du får i en Taycan Cross Turismo, så får du også det store Performance Plus batteri som standard i alle versioner. Og det giver dig altså den her længere rækkevidde på helt op til 456 km afhængig af model. Opladningen sker gennem de to porte på hver sin side af fronten på bilen, og i den ene side kan du lade med helt op til 270 kW, hvilket betyder, at du med bare 5 minutters opladning på en lynlader kan få op til 100 km ekstra rækkevidde. Den her bil er også udstyret med en varmepumpe, som genanvender energien fra drivlinen til at opvarme kabinen og dermed spare på energien. Og så er den også udstyret med en 22 kW onboardlader, som gør, at du kan lade endnu hurtigere på en AC-lader, eksempelvis en hjemmelader. Men du kan læse meget mere om opladning og de abonnementsmuligheder, som Porsche tilbyder i samarbejde med Clever på porsche.dk. Med Cross Turismo får du også tagrælinger, som du kan bruge til din tagboks eller din cykelholder eller noget af alt det andet tilbehør, som du kan få fra Porsche til equipment. Og så har alle versioner firehjulstræk som standard. Og lige præcis den her Cross Turismo ser sådan lidt ekstra Indiana Jones-agtig ud, fordi den har en offroad designpakke. Og den giver dig de her spoilere, som sidder på fronten og hen langs siden af bilen, og ser sådan lidt sporty og fancy ud, men som faktisk har til formål at beskytte bilen for sten og grus og andre ting, når du forlader asfalten og går, ja, off-road. Og lad os så lige nørde lidt rundt i undervognen. Cross Turismo har, ligesom den almindelige Taycan, luftaffjedring som standard. Der er 5 forskellige undervogne settings, og de er alle sammen 20 mm højere end i den almindelige Taycan. Du kan nemt hæve og sænke bilen, og med Cross Turismo der får du også det her Gravel Mode, som er den højeste indstilling. Og når du går i Gravel Mode, så ændrer du også en masse andre systemer, såsom stabiliseringssystemet, traction control, måden gearkassen arbejder på, og en masse andre systemer, så du nemmere kan bevæge dig rundt ude på marken, eller i sandklitterne, eller ude i skoven, eller andre steder, hvor du har løst underlag. Der er 4 versioner at vælge imellem. Cross Turismo 4, 4S, Turbo og Turbo S. Vælger du indgangsmodellen, får du den længste rækkevidde og op til 476 hestekræfter med overboost. 4S giver dig 571 hestekræfter, Turbo leverer 680 hestekræfter,
Og er du typen, der ikke kan nøjes med noget som helst, så får du op til 761 hestekræfter i Turbo S, som sender dig fra 0 til 100 på 2,9 sekunder. For selvom den har plads til hele familien, og en hund, og en tagboks, og en cykelholder, og er skabt til at udforske nye territorier, når asfalten slipper op, så har Taycan Cross Turismo altså ikke glemt, at den er en Porsche.